Når jeg hører hans stemme, begynder mine hænder at ryste, men det er min egen skyld. Mens han rører ved mig, siger han, at jeg er værdiløs, og han har ret. Mor ved det ikke, men jeg ved, at hvis jeg siger det, vil hun hade mig. Jeg ved, hun vil beskylde mig for det, for at ødelægge den nye familie. Det har stået på lige siden jeg var 8 år. Lidt efter mor og far flyttede fra hinanden. Dengang var alt så godt, men så kom han. Når mor er hjemme, er han ligesom min rigtige far. Men når mor tager på arbejde, ændrer han sig. Alt det skjulte sker nede i kælderen, og alt det ingen ved. Jeg glæder mig til at komme væk fra ham. Det er min eneste mulighed. Jeg savner hende. Hun gjorde alt, som jeg gør nu. Da mor var her, var alt godt. Far var glad, og lille Mette var begyndt at kunne snakke. Det hele er min skyld. Hvis jeg ikke havde slået Mette, var mor ikke blevet sur, og så havde hun set lastbilen. Jeg bebrejder mig selv hver dag, og ved, at far også gør det. Jeg kan mærke det, når hans hånd rammer min kind. Når han råber af mig, mens alkoholen bruser i hans blod. Jeg prøver, men jeg kan ikke passe Mette, som mor gjorde det. Jeg ved, at Mette snart kommer i en plejefamilie, der kan passe en pige som hende. Når Mette er væk, bliver far værre. Jeg kan ikke mere. Jeg gør mere skade, end jeg er værd. Når jeg er væk, får Mette det godt, og så ved jeg, at far stopper med at drikke. Det skete igen i går. Han blev sur, fordi vores nabo havde givet mig blomster. Det betød intet, men jeg blev beskyldt for at gå i seng med ham. Han var træt i går, så det blev kun til nogle spark, mens jeg lå ned. Jeg gjorde alt for at beskytte mit ansigt, så jeg ikke skulle forklare igen, at jeg var faldet på cykel. Jeg kan ikke holde til at se deres øjne. De lader som om det, jeg siger, er sandt. Men jeg kan se, at de ved, hvad han gør ved mig. Han er det eneste, jeg har, og det kan jeg ikke holde ud at tænke på. Det er slut nu. Jeg vil ikke mere. Jeg kan ikke mere. Han blev det sidste i mine tanker. Jeg har ikke gjort dem noget, men de hader mig. Frikvartererne er et helvede. Det er ikke altid, de slår og ødelægger mine ting. Andre gange er jeg som løft for dem. De siger, at jeg ikke betyder noget, så de gider ikke bruge deres tid på mig. Men det har de tydeligvis glemt dagen efter, når de igen putter min telefon i en skål med kogende vand i hjemkundskab, mens læreren vender ryggen til. Når jeg kommer hjem, kigger min stedfar bare på mig, som om jeg er skrald. Om aftenen får jeg en lussing, fordi jeg ikke kan passe på mine ting. Jeg skærer i mig selv, men det hjælper ikke mere. Jeg mangler det sidste snit. Der, hvor jeg ikke behøver at tænke på, at de andre hader mig. Der, hvor jeg ikke skal tænke på min stedfar. Der, hvor jeg bare